Jeg sidder ude foran Jysk lige nu, fordi at jeg skal i dag omrokere Nayas værelse og hjælpe hende med at flytte rundt på det hele. Vi kalder den selvfølgelig en mega clickbait titel, så jeg skal få nogle visninger. Stort set i det hele, så skal mig og kameramanden, der også er kaldt min kæreste, aka Leila, hjælpe Naya med det her. Fordi hun ligger nemlig syg derhjemme. Det er så sødt for hende. Er du syg? Ja. Hos mere. Så derfor, så gør mig og Leila det for hende. Jeg ved, hun kan vinde 200 kasser på hendes omarev. En farve eller flere farver, fordi hvis det var mig, havde jeg valgt en farve. Og jeg ved, hun er en lille Lala, så kunne hun nok også have det samme. Jeg ved ikke noget som helst om noget. Jeg er bare ham, der betaler. Vi køber dem her 4 kasser her. Til hvad? Hvad er det til? Det er til alle hendes ting. Check that booty booty. Hey, hey, hey. Så er det bare en reol. Ja, den hedder bare Omarivl, en model. Du kan ikke engang holde op, når der er kamera på. Ikke mig. Det er da helt vildt med dig. Det er gulvet, der knirker. Nu har vi tænkt os at bygge den her. Nu. Yes. Se! Okay, jeg har samlet den. Se, hvad vi har fået lavet. Det tog kun mega lang tid, så kan man jo bare gøre sådan noget her. Ja, det er ikke bare super. Nu skal vi videre. Sådan nogle kasser, hun har elsket sig, er de bare mega fede. Det er meget fint. Ej, Leila, det skulle du da ikke. Ja, det er fun fact. Nej, ikke fun fact. Vores hamster lever stadig. I bedste velgående. Du er sådan noller moller moller. Jaha. Så har vi fået fjernet det fra hendes skab, så nu skal det bare ud. Den der er næsten færdig. Nu er vi blevet færdige. Ej, det er virkelig flot. Skal vi få Nayas reaktion på dem så? Hej. Jeg skal lige fortælle noget. Vi er gravide. Nej. Lukker dine øjne. Så må du kigge. Ej, hvor det er fedt. Yeah. Nej. Ej. Ej, det er så fedt. Det hele er kommet for ham her punkt. Ja, det bliver 500. Så slap du selv for at gøre alt muligt. Far gjorde også. Ej, det er virkelig fint. Hej alle sammen.
Vi er blevet færdige med Nejas værelse. Vi er blevet færdige med Nejas værelse. Hun blev fint nok glad for det. Ja, ja. Det var alligevel lidt meget at bruge pengene, men... Heldigvis var det heller ikke mine. Nå, ja. Nej, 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 stop, Sjønsken, nej, Sjønsken, for kamera. Ah! Sig, jeg er sej. Sig, jeg er sej. Okay, du er sej. Ej, pælder du numse? Ej, ah! Godt arbejde, bror. Vi er et godt team, når det gælder sådan noget. Ja. Ikke nok med, at vi simpelthen skal være handyman. Så skal vi simpelthen også lave aftensmad. Du kan bare lave sandwich. Okay, lad os bare gøre det, inden vi snakker om alt muligt andet. Nu er vi færdige med sandwichen. Så, unger, så kan I spise. Yeah! Og nu er jeg en mandemand, og tager en ordentlig bad. 10 ud af 10! Okay, så det vildeste skete i dag. Min kæreste og jeg var med i et trafikuheld. Vi kom kun ud ved en rundkørsel, fordi at vi skulle til paddeltennis. Og hvor der så kommer en hvid varevogn i rundkørselen, der skal ind, der hvor vi skal ud. Hvilket vil sige, at vi kommer lige ved siden af hinanden og mødes der. I det vi kører ind i den her rundkørsel, så passer det med, at den her hvide varevogn, den drejer. Det resulterer så i, at hele bilen den blev smadret foran, og vi fik et lille chok. Kæmpe. Lille chok. Jeg kunne ikke rigtig se noget på det her tidspunkt, fordi at vi havde begge to regnet med, at det kom igennem forruden, så vi sad med lukkede øjne. Jeg tager så en tur i rundkørselen med is på forruden, og ikke lige vidste, hvad jeg skulle gøre. Men så er min første tanke, at jeg holder ind med den nærmeste parkeringsplads og ser, hvad der er sket. Og her kan jeg så se, at hele min bil den er smadret fuldstændig. Vi ringer derefter til min mor og siger, hvad der er sket. Hun siger, wow, det var da godt nok vildt. Hold da op, det var da crazy. Og alt imens så har den her bil og person, der har gjort det, har været velvidende om, hvad der er sket og hvad han har gjort, så har han simpelthen valgt at køre videre. Det var faktisk så vildt, at der blev skrevet en artikel om os og hvad der skete i Jyske Vestkysten, som er et avisblad her i Sønderjylland. Så det er altså ikke bare et lille snifte, jeg fik ned over min bil. Det var faktisk så vildt, at en af os græd. Jeg siger ikke hvem. Max, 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 Max. Her var en lille kort forklaring af, hvad der er sket. Ellers så bare nu resten af videoen. Okay, så der er sket noget lort. Min bil er smadret fuldstændig. Kæmpe smadret. Nej, nej, nej. Ej, det er virkelig ikke smart. Mega etærende, altså. Ej, jeg synes, det er fucking fedt. Og bilen, der gjorde det, er væk. Ja, skal bilen ud. Så sker der lidt i vloggen, men ved I, hvad der også sker? Jamen, politiet, de kommer herud lige om lidt. Med udrykning, ej. Fordi Leila ringte til dem og sagde, hvad skal vi gøre? Ej, der er bare kamera ude i rundkassen. Vi vil gerne have nogle billeder. Så nu kommer der sat med fuld udrykning. Mor, ved du hvad, politiet, de kommer også herud lige om lidt. Nå, det er ikke engang ej. Hvor fedt. Jeg vidste ikke første gang, at politiet kommer på den her adresse, hva'? Kender jeg vist efterhånden herhen. Nå, det er bare Hanne igen. Og den her hund, den er også... Den er ulovlig kamphund. Kommer far. Politiet kommer lige med. Kom politi! Hvorfor kommer de? Så de kan se kameraet og sådan noget. Det går nok en stor skade, den har fået. Skal vi se, hvad vi har lavet? Vis din investigation. Wow! Og så kommer de kørende her. Hold da op. Shit, shit. Ja. Yeah. Det er godt nok vildt. Kan man ikke bare lige... Nej, det kan man ikke. Så har politiet været her. De kører derude. Bum og lum. Jeg troede sgu ikke, de ville komme. Det gjorde de. Hvad de sagde alt muligt, det tror jeg nok ikke lige, jeg skal begynde at snakke om. Men ja, jeg ved faktisk ikke, om det var super godt. Ja. Så er min bil væk. Den kører derovre. Hvad må lukke? Nu har jeg lige snakket med forsikringsselskabet. Han har jo en selvrisiko på 8.000 kroner. Han skal selv betale 8.000 kroner på grund af den der skade derude. Nu snakker jeg lige med forsikringen. Han har en friskade. Så jeg lige sparte dig 8.000 kroner, Max. Zero kroners to Max. Super fedt. Tak fordi I så med i den her kaotiske vlog. Det blev lige til lidt af hvert. Vi har lavet dig et valgsom, der er kommet 10, og jeg ved simpelthen ikke hvad. Smid like, smid subscribe, smid en kommentar. Hej hej.